Hej kære elever og forældre. Jeg vil i denne lille video vise jer, hvordan man installerer programmet Adgang for alle. Programmet Adgang for alle er et lille program, man kan installere på sin computer og bruge til at få oplæst sider, man har på nettet, eller dokumenter, man har liggende på sin computer. Det første, man gør, det er at gå ind på hjemmesiden adgangforalle.dk. Så er der et link her midt på siden, hvor der står Hent fjernbetjeningen her. Det gør vi så. Så fortæller os nogle ting, som er godt at læse. Og så her i midten kan man hente fjernbetjeningen. Så spørger den, om vi vil køre eller gemme, eller om vi vil lade være med det, vi er gang i. Vi vil gerne køre den. Og når den er hentet, så skal vi køre igen. Nu står der Velkommen til Adgang for alle, DK's opsætningsprogram. Dette program installerer adgang for alle på din computer. Du bør afslutte alle andre Windows-programmer, før du kører denne installation. Tryk afbryd for at afslutte opsætningsprogrammet og luk andre programmer, du har kørende. Tryk på næste for at fortsætte installationen. Dette program er beskyttet af copyright-lovgivning og internationale traktater. Uautoriseret gengivelse eller distribution af programmet eller enhver del af det er ulovligt og kan resultere i søgsmål med krav om straf. Det betyder i virkeligheden, at man skal være med at pille ved det. Så er der en licensaftale her, som det er altid en god idé at læse. Vi klikker videre. Så spørger den her om, hvor vi vil installere det henne. Vi vil gerne installere den på C-drevet og i en folder, der hedder Adgang for alle. Hvis vi vil have den liggende et andet sted, så skal vi trykke ind i Gemme C, og så finde et andet sted at lægge den. Men vi vælger at gemme den her, hvor den selv foreslår at lægge det. Så er den ved at installere og opdatere. Så spørger den, Setup har med succes installeret og konfigureret adgang for alle på din computer. Og så spørger den, om vi vil køre programmet nu. Og det vil sige, vi så ja tak til. Det vil vi gerne. Så ligger vores lille fjernbetjening her, som vi kan flytte rundt på, hvorhen vi vil på siden. Den vil altid ligge øverst. Nu går jeg for eksempel ind på TV2. For at få oplæst noget tekst. Og den måde det foregår på er, at vi for eksempel markerer en tekst her. 45 hvide storke aflivet i Skåne. Vi markerer teksten og trykker for os. Vi vil gerne ind og læse, hvad det er for noget med de 45 hvide storke, der er aflivet i Skåne. Det er jo vældig interessant. Der er en masse tekst her, som vi ikke gider sidde og læse højt, så vi markerer det. Trykker ned ad venstre museknap og kører helt for neden og slipper museknappen. Så trykker vi på play, som er den her knap. Så går der. Der går måske lidt mere end et øjeblik, for den går i gang. Hvis man nu ikke gider at høre det færdigt, eller lige skal ud og hente kaffe, så kan man trykke på den samme knap, som vi startede det med, som er en pauseknap. Hvis vi så vil høre videre, når vi kommer tilbage, så trykker vi bare på play igen.
Sådan virker programmet Adgang for alle. Det er nemt, det er gratis, og det er meget nyttigt, når man skal læse længere tekster